Hej alle sammen. Sidste uge, der var godt nok en hård en. Virkelig hård en af slagsen. Vi har haft sindssygt travlt. Vi har haft så travlt, at jeg slet ikke har nødt at kunne lægge videoen op for den uge. Men derfor skal I stadig ikke snydes. Det betyder faktisk også, at I får to videoer i den her uge. Så det er jo super fedt, kan man sige på den måde. Lige nu er jeg gået en lille tur ind i gågaden. Ind i Aalborg. Men lad os snakke om, hvad ugen der er gået. Ugen, der er gået, har vi lavet alle mulige ting. Der har det været Halloween, som I nok har bemærket. Og til Halloween, der lavede vi et specielt stream. Og det skal I selvfølgelig heller ikke snydes for. Så nogle af jer så nok med derinde. Andre af jer, I kan få lov til at opleve et par klip her. Udover Halloween, så har vi selvfølgelig også haft vores faste torsdagstream inde på vores kanal. Men så fredag, der gik det jo så fuldstændig amok. Der tog vi en tur til Herning sammen med Eastman, som jo har vundet vores store giveaway, for han kom ned og se det sammen med Nana og jeg. Så det var sindssygt fedt. Altså verdens fedeste show inden for dansk komik. Jeg vil nok ikke betegne Anden som at være en stand-up-komiker udelukkende. Anden, han er jo mere en entertainer på alle mulige måder, med show og dans og alverdens ting. Vanvittigt fedt. Så det prøver vi hele fredagen på. Det larmer sgu en lille smule i baggrunden, må man nok sige. Lørdag blev det så til, at datteren hun havde et åben hus arrangement ude på hendes skole, som vi selvfølgelig også skulle deltage i om formiddagen, eller lagt nærmere ved middagstid. Derefter får vi så nogle gæster resten af lørdagen. De bliver hængende til klokken 2 om natten. Tusind tak, Thor og Amanda, for at være forbi. Mega fedt at se jer igen. Og så kommer vi så til den allersidste dag i ugen. Og hvad sker der søndag? Jamen, der er der selvfølgelig et dansestævne nede i Ry, som jeg har taget Ejla med ned for at se. Så det prøver vi hele vores søndag på. Det I nok godt kan fornemme, det er, at jeg har ikke haft alverdens tid i sidste uge til at kunne lave noget som helst andet end bare at få dagen til at hænge sammen. Derfor kommer den her video så også først den her uge. En lille smule forsinket, men det går sgu nok alt sammen. Det vi så ellers skal lave i den her uge, det er, at vi er ved at gøre klar til at skulle afsted til Kina. Vi skal rejse her på fredag. Så der kommer til at være rigtig meget fokus på det den her uge. Men meget mere om det i vores næste video. Så smid et sub, hvis det er, I gerne vil følge med i det. Og så nu ellers bare tilbage til at få lov til at opleve vores uge. Jeg har filmet lidt hist og pist. Jeg har taget nogle billeder. Vi har optaget streamen, så I også kan få lov til at se nogle klip af det. Alt det har jeg så simpelthen sat sammen, så vi kan få lov til at opleve lige her, lige nu. Hyg jer. Så er det blevet tid til Halloween, Halloween. Men hvad vigtigt er, så skal vi også streame i aften. Og derfor skal jeg selvfølgelig lige have ordnet mit ansigt, så der ikke er alle det her skæg, og håret skal også lige... Ja, jeg er langhåret, som man jo nok kan se. Og så skal jeg også have noget ansigtsmaling på, så jeg kommer til at se sådan rigtig spooky ud. Men først, fjeset skal fixes. Nu har jeg brug for, at min dejlige kone hun kommer herover. Skat, kom. Hun har forlagt sin krismaling. Prøv at tjekke det ud. Det er det, man kalder for en lækker kone. Sexy mama. Nu er det så også blevet min tur. Så lad os komme i gang, skat. Og få lagt noget krigsmaling. Jeg skal til at være hyggelig. You ready? I believed you when you said I was not. Took my hopes and just crushed it. Cause I believed that I deserved to have my prayers and answers. Too many times I went to pray and was like, man, forget it. I swear I must be made of steel and all them demons magnets. Cause it don't matter where I go, I swear they stay attracted. I left my heart engulfed in flames so they can chase the ashes. But you can't change your factors. That makes you who your ass is. Your dad might be a bastard, but I bet your mom ain't checked this. You can chase my past. Grab a pen. I'ma answer anything that you need to ask. Be the receiver, I'ma give you the past. Hate your face and kiss your ass. Matter of fact, take a photograph, it lasts longer. Don't drop the ball, last chance to catch my soul with your bare hands. Det er da fint, du er så god, skatter. Cooper, han er klar på. Ah! Der er et eller andet. Der var ikke noget, skat. Jo, der var. Nej. Jeg sværger, der var. Nej. Det skal ikke være noget. Det gør jeg ikke. Okay? Ja. Ah! Shit! Jeg tænkte, hvad der kan. Nå, mis. Kom du hen til mor. Skræmmer den forfærdelige far, der var. Hold nu kæft, mand. Du har også lidt større sådan, jeg har. Jeg har ikke større. Ej, der kommer også... Ej! Ah! Oh, du skal ikke skræmme mig! Dumme svin! Du skræmmer. Double scare. Hvorfor skal du være så ondt?
Var du ude at se dans? Ja, jeg var ude at se dans, men jeg skulle ikke danse. Okay, så Ejla og jeg, vi har lige været inde i Ryhallen og se noget danses... Nej, i Ryhallen. Og se dansestævn. Og vi så også håndbold. Det er rigtigt, vi så faktisk også håndbold. Ej, der så vi mange pæne kjoler. Der var 1000 pæne kjoler. Nej, der var mere end 1000, der var en million. En million pæne kjoler simpelthen. Godt nok, vi smutter hjemover. Det var været sindssygt hyggeligt også lige videre at se noget dansestævn. Men må ikke se sindssygt, okay? Må man ikke se sindssygt? Nej. Godt nok. Vi smutter hjemover.